Hej alle sammen, velkommen til min første YouTube-video. Jeg synes, vi skal starte med at prøve at lave en udpakning af sådan en luftballon for TP-Link. Jeg bor ude på landet, og herude har vi ikke ret store muligheder for noget internetopkobling. Og det har resulteret i, at jeg har været i gang med at undersøge en masse muligheder for at få noget internet. For at supplere min nuværende bredbånd, som er max 2 megabit. Det er ikke ret hurtigt. Så jeg planen er, at jeg vil kombinere det her med noget 4G, og håbe på, at det virker. Så, men lad os prøve at pakke den ud, og se, hvad den her satan den kan gøre. Ja, her har vi den så. TP-Link, load balancer router. Og bagsiden står lidt at være på. Man skulle kunne koble 4 bredbåndsopkoblinger op til 1. Så lad os se, hvad der er i kassen. Den der kasse. Den gør med skrammel. Og en kasse inde i kassen med alle tilbehør. Der er lås, der vi ikke for. CD. Og noget manual. Så ud som den er været brugt. Den er lidt krullet. Skide værd med det, bare den virker. Og hvad er det her? Det er et eller andet, der står på. Hvad er nogle andre sprog? Strømkabel. Yes. Og vidunder. Lad os se, hvad der er det vidunder her. Der har vi alle portene. Der er noget LAN. VAN LAN. Der er, ja. 1, 2, 3, 4, 5. 4 VAN porter, 1 LAN. Eller 1 VAN, 4 LAN. Den føles tung. Og den har almindelig strømstik. Det vil sige, at vi slipper for sådan en adapter, hvilket er en rar ting. Reset knap her på. Og sådan ser den ud i fronten. Jeg ved godt, kvaliteten ikke er særlig god på det kamera her, men jeg håber ikke at se det. Nedenunder der har vi MAC-adress på udstyret. Så lad os prøve at komme den til. Se hvad den kan. Til at starte med, så prøver vi at køre en speedtest. Og vi vælger en server i København. Det er en speedtest her på min nuværende opkobling, som max er sat til 5 megabit fra full rate. Og vi kan se, at jeg kan trække 4,5 ud på den. Det er som det ser ud lige nu. Lige nu der er det kun mig, der benytter sig. Hverken min NAS eller konen sidder til Netflix. Så det er forbavsende godt. Upload hastighed. Lad os se, hvad den siger der. Den har det svært ved at komme i gang. Oha. Ja, knap en halv megabit. Jeg betaler nu for en for en op. Og selvfølgelig så er der en, der er gang med at skrive til mig, men sådan det, når man sidder og laver filmen. Det kan lade vi være. Det er lige meget. Så prøver vi at lave en test. Nu kobler jeg luftballer sådan til. Det behøver jeg bare gøre med kablet herovre bagved. Klik. Og vi kan lige gå ind og tjekke udstyret. Den har jeg her. Som I kan se, så er der link op på VAN 1 og VAN 2. Så der skulle vi hul igennem. Et godt råd det er, at hvis man køber sådan en TP-Link load balancer, det er at gå ind under avancer, og så under load balancing, og så skal du slå enable application optimize routing fra. Den er slået til for standard. Da ved at slå den fra, så kan du kombinere to opkoblinger på én gang. Lad os tjekke status, som den har for IP. Det har den. Og vi går tilbage til speedtesten og prøver at køre testen igen. Så skulle hastigheden gerne være noget højere. Bang. En fordobling. Det kunne være bedre. Det kunne være meget bedre. Og uploaden, som I så før, det var kun på knap 512. Og så er jeg allerede nu 2 megabit. Den klarer sgu meget godt. To internetopkoblinger kommer sammen til en via Fullways netværk. Det er over en fordobling. Det er jo dejligt. Det er lidt bedre. Og her kan I så se mit test setup, lige for at teste om maskineriet det virker.
Som I kan se, så har vi vagen 1 og 2. De lyser gul for at markere, at de er på vagen. Og den grønne herovre, det er vores LAN-netværk. Så har jeg min Telia 4G-router fra Huawei, som er koblet til. Og så har jeg min fullrate koblet på også om bagpå. Og som I kunne se på hastigheden, så er det jo en væsentlig forbedring. Så spørgsmålet er, om jeg skal prøve at se, hvad vi kan få om andre løsninger. Og se, om vi kan komme nogle flere sammen. Og se, om vi kan få noget endnu højere net på ud. Det var så en lille test af mit udstyr. Det ser ud til at virke. Det kører der i hvert fald derudad, som jeg forventer, det kan vi gøre. Og ja, vi er oppe på 10-12 megabit i gennemsnit. Jeg skal så lige have flyttet min router. Wi-Fi router, 3G, 4G router fra Telia. Til en bedre position, fordi som I kan se lige nu, der er ikke meget dækning på, og jeg forventer ved at få den placeret rigtigt i huset, så burde jeg få meget mere hastighed, forhåbentlig 4G. Så tak fordi I kiggede med. Håber I overlever den dårlige videokvalitet og lyd. Nu må vi se, om det bliver bedre i fremtiden.